denne video vil vi fortælle om e-cigaretten EKT med bamse og hjerter, også kaldet model Q12. Startsættet består af følgende: en engelsk vejledning, et cover, 2 e-cigaretter, en nåleflaske og en oplader. Der findes en dansk vejledning på vores hjemmeside. Linket hertil finder du her under videoen i Vis mere af beskrivelsen. Inden brug af e-cigaret skal batterierne oplades i minimum 6 timer, gerne mere. På den måde forlænger du batteriernes levetid. Batterierne oplades ved at skrue batteriet i opladeren. Opladerens ledning sættes i vækadapteren og derefter i stikkontakten. Opladeren lyser rød, hvilket indikerer den oplader. Når dioden lyser grøn, er den færdigopladet. Men husk på, første gang skal den oplade minimum 5 til 6 timer, gerne mere. Clearomizeren skal opfyldes med væske, og det gøres på følgende måde. Først skrues mundstykket af, og derefter fyldes væsken på med nåleflaske. Husk at hælde væsken ned langs siden, så der ikke kommer væske ned i det stålrør, som er i midten. Herefter skrues mundstykket på. Clearomizeren skrues på batteriet. E-cigarettens batteri har en låsefunktion. Funktionen virker på den måde, at du trykker 3 til 5 gange på knappen. Derefter vil dioden blinke, og den er enten låst eller låst op. God fornøjelse. Husk, du kan købe alt i tilbehør til din e-cigaret på smartsmok.dk.